tosprogede børn, der går i muslimske friskoler, de får markant højere karakterer end tosprogede elever, der går i folkeskolen. På muslimske friskoler er karaktergennemsnittet 6,0 i afgangsprøverne. Gennemsnittet for den tilsvarende elevgruppe i folkeskolen ligger nede på 4,6. Det viser en undersøgelse fra tænketanken Kraka, som Politikken har skrevet om i dag. De muslimske friskoleelever er også hurtigere til at gennemføre en ungdomsuddannelse end tosproget fra folkeskolen. Der er brug for nogle flere undersøgelser af, hvad er det egentlig præcis, der foregår ude på de her muslimske friskoler. Er der nogle bestemte pædagogiske metoder, eller er der noget særligt, de gør, som løfter de her børn fagligt? Så der kunne være noget, folkeskolen eventuelt kunne lære af? Ja, det kunne man jo håbe på. Og Venstres undervisningsordfører er enig med forskerne her i, at folkeskolen godt kan lære noget af de muslimske friskoler. Noget af det, som jo også resultaterne her på de muslimske friskoler viser, det er jo i hvert fald, at man formår nogle ting på de her skoler, som man med garanti også kan bruge andre steder. Og der må jeg sige, sådan noget som blandt andet det med at måske have øget disciplin, eller for den sags skyld en anden form for respekt også for lærerne, der tror jeg helt klart, at det er noget af det, som man kan tage med ind, også i de andre skoler. Formanden for Dansk Skolelederforening, Claus Hjortdal, er glad for, at elever på de muslimske friskoler klarer sig godt, men han siger, at det er forkert at sammenligne folkeskolen med friskolerne. Han ønsker ikke at stille op til interview, men i et skriftligt svar til TV2 siger han følgende. I folkeskolen har vi det brede optag, hvor alle, der bor i distriktet, har ret til at gå på skolen. Det giver en bred og mangfoldig sammensætning, både etnisk, religiøst og socialt, og det er folkeskolens styrke. Friskolernes ret er, at de kan opsætte særlige værdigrundlag, som elever og forældre så er forpligtet overfor. Og skolen har ret til at smide elever ud, hvis de ikke lever op til de værdier. Og så skal vi til min kollega Cecilie Rix-Selmer, som er med fra friskolen Al-Hikma, som ligger i København. Sidste år havde skolens elever et gennemsnit på 8,4 ved 9. klassernes afgangseksamen. Hvordan adskiller den friskole sig fra den generelle folkeskole? Jamen den måde, den adskiller sig på, det er ved at sige til eleverne, at de ikke skal være i nogen offerrolle. Her der går der på Al-Hikma-skolen, ja der er tomt bag mig, men for et øjeblik siden, der var der masser af børn ude at lege. Det sidste blev hentet her kl. 16. Der går 240 muslimske børn, altså ikke-vestlige børn, og det er udelukkende dem, der går på skolen. Eleverne de skal lære mere om religion. Den blev oprettet i 1993 af nogle irakiske forældre. Der skulle være strengere krav til disciplin, der skulle være fokus på karakterer, og på den måde adskiller den sig end nogle andre skoler. Så lyder det i hvert fald fra skoleledelsen. Lad os høre dig, Alar, du er viceleder. Hvad er det, I kan her, som danske folkeskoler ikke kan? Altså vi tror på, at vi stiller de rigtige forventninger til børnene, og vi tror også på, at de kan leve op til dem. Og vi tror også på, at vi kan forstå forældrene og børnene på en anden måde, der gør, at vi kan skabe det rigtige tillidsforhold. Og det gør så, at det bygger ud og skaber nogle gode resultater, og de bliver så rollemodeller for de børn, vi har nu. Vi har en masse børn, der har klaret sig rigtig, rigtig godt senere hen i livet, fået gode jobs, gode uddannelser, og det skaber jo de fornuftige resultater. Men hvorfor skal der kun gå ikke-vestlige elever her på skolen? Jamen, vi tror på, at vi kan inkludere ved at ekskludere, ved at tage dem ud i noget periode og arbejde med dem, som de er. Altså med det baggrund, de kommer fra, at de ikke skal tage stilling til det selv. Ude i folkeskolen, hvor de skal leve op til nogle bestemte stereotyper, og de skal gå rundt og høre på, hvad de er, ellers og har nogle baggrund. Her kan de få lov til at være børn. Eller jeg ved også, du mener, at denne her skole kan være med til at forhindre radikalisering. Hvordan det? Jamen sat lidt på spidsen kan man jo sige, at når de finder en identitet i en god uddannelse, i at få et godt job, jamen så er den her succesoplevelse stor nok for dem til ikke at søge identitet et andet sted. Fordi det er jo typisk dem, der har svært ved at finde sig selv, der søger de her radikaliserede miljøer, om det så er kriminalitet eller om det er ekstreme religiøse grupper. Og det gør, at vi sørger for, at vores børn ikke gør det. Ja, lige præcis, fordi radikalisering finder også sted andre steder end i en skole. Altså det er jo de miljøer, som elever måske går ud efter skoletiden, så hvordan kan det have den effekt? Jamen det tiltaler dem ikke. De finder ikke, at det giver dem noget, som de ikke har. De har nok i deres skolegang, og de har nok i at se fremud i en lys fremtid. De tror på, at fremtiden er lys. Som sagt, de kan jo se, at det lykkes. Så de har ingen grund til at søge de her miljøer. Nu klarer jeres skole så rigtig godt. Den ligger blandt andet øverst på listen hos CEPOS. Men hvordan kan du være sikker på, at den succes ikke skyldes, at det er de ressourcestærke forældre, der vælger at sende deres børn herhen? Ja, vi kender vores forældre og har kendt dem siden 93, hvor vi startede skolen.
Vi har den største del af vores forældregruppe er på overførselsindkomst, det som det er andre steder, altså med tosprogede forældre. Og der er en del analfabeter, som slet ikke kan hjælpe deres børn. Så der er det helt klart skolen, der går ind og hjælper dem. Tak skal du have. Lad mig så tale med dig, Per Ring, fordi du lærer her på skolen. Hvordan mærker du, at de børn, der går her, de ikke føler sig anderledes og bruger tid på at føle sig sådan i en offerrolle, når de går sammen med andre ikke-vestlige børn? Jamen, de har jo, når de er i en gruppe af unge mennesker, som er ligesom dem selv, så skal de ikke længere forsvare, at de skal gå med tørklæde. De føler sig ikke presset, når de skal have gymnastik til, hvordan der skal klædes om og ting og sager. Det giver dem frihed til at koncentrere sig om at lære i stedet for at gå og være truet på deres identitet og skulle forsvare sig hele tiden. Og det er med på, I mener i skoleledelsen, at det er det, der er med til at gøre, at eleverne klarer sig bedre fagligt, at de ikke skal fokusere på, om de er en minoritet eller bliver mobbet, men risikerer ikke at skabe et parallelsamfund allerede i en tidlig alder? Jo, det er vi da frygtelig opmærksom på, at det kunne være det, der kunne ske, men derfor har vi også gjort rigtig meget ud af, at det skal være danske lærere. Vi har stort set kun danske lærere. Vi tager på ture hver måned, vi har venskabsklasser, vi tager på lejrskoler til Stevns og Brørup og andre steder ude i det danske land. Så det er selvfølgelig en fare med de her ghettoskoler, som du kalder det, men vi gør, hvad vi kan for at undgå det. Og sidst vil jeg sige, at når vi så beder dem om at gå på gymnasiet, som de fleste af dem skal, så beder vi dem altid om at vælge et gymnasie, hvor der er rigtig mange etniske danskere, fordi det tror vi, nu er det på tide, at de lærer nogle andre at kende end kun vores gruppe her. Nu kalder jeg det ikke en ghettoskole, men risikerer man ikke, at eleverne de er mindre kvalificerede til at indgå i andre kulturer, når de er udelukkende sammen ikke-vestlige, altså også når de netop skal i gymnasiet senere? Får de ikke svært ved det? Jo, det kunne man godt frygte, og det er også derfor, vi prøver, så vidt vi overhovedet er muligt, at få så meget dansk kultur ind i skolen også. Men altså, det vigtigste for de her børn, det er trods alt at få en uddannelse. Det er det, der er Al-Hikmas mål. Det er ikke at uddanne dem til at være muslimer eller sådan noget, men det er uddannelse, for ellers så klarer de her børn sig ikke. Det tror jeg ikke. Tak, og så vil jeg lige høre dig igen, Alar. Altså, du er skoleleder. Hvordan ser du fremtiden fra Al-Hikma-skolen? Jeg håber, at det er en lys fremtid, at vi arbejder jo hele tiden på at udvikle os. Vi står aldrig stille. Og jeg tror, med de resultater, vi viser, og børn, der går ud og klarer sig godt, så tror jeg sagtens, at skoler som vores, jeg håber, der kommer flere og flere skoler, der ligner vores. Det var det, jeg skulle til at høre. Skal der være flere friskoler som den her muslimske friskole? Jamen, muslimske friskoler klarer sig meget forskelligt. Det kan være meget. Hvis det er nogen, der kan gøre det samme, som vi gør, så håber vi, at der kommer flere af dem. Ellers håber vi, at folkeskolen kan overtage opgaven. Vi har kun forhåbninger om, at folkeskolen kan blive endnu bedre og bedre til at takle børn som vores. Og med de ord, tak skal du have.